Hvor sødt. Så skal der kraftedeme knippes. Den skal Luna ikke have den. Nej. Det er min. Du ved godt, du ligger der i Gucci's sperm garanteret lige nu. Så er der også en bamse i, ikke? Gucci, han er helt. Det er min. Nu skal den kræfte med en tur. Jeg skal øve mig. Så kan det ikke passe. Så kører vi. Det er Gucci. Jeg tror, den skal væk igen.